I tabte kampen. Ja, det gjorde vi. Vi ved ikke, det kørte ikke rigtig for os i dag. Altså, vi havde ikke rigtig held i afslutningerne, og jeg ved ikke, altså, vi kunne ikke rigtig få ladt de der forledere, som vi gerne ville i den fart, vi plejer at kunne gøre, når vi er gode. Ikke? Men jeg ved ikke, den skam over at tage til nogen, der er bedre, end vi er, og Preussen de var bedre end os i dag, der ikke på tvivl. Hvad var det, der gik galt? Hvad var det, der gik galt? Ja, det er svært at sige, ikke? Så måske skulle vi have taget baglagergevær i stedet for, men altså, det må historien afgøre. Jeg synes, vi må glæde os over den anden plads, vi får i dag, ikke? Også, og så tænke fremad, ikke? Nu skal vi ikke møde dem i første verdenskrig, der ligger vi over, ikke? Men altså, så møder vi 140 her for vi, ikke? Og så må vi se der, ikke? Også, altså, men jeg mener, på en god dag, der skal vi kunne slå dem, ikke? Det er klart.